Når man laver diskursanalyse, kan det være en god idé at se på, hvilke metaforer eller sammenstillinger, der er på spil i en tekst. Hvad er det, der er så vigtigt ved metaforer? Metaforer er vigtige, fordi at de på mange forskellige måder kobler forskellige fænomener. Så når for eksempel jeg kan være tilbøjelig til i nogle situationer at sige, at jeg er hundesulten, så sætter vi et fænomen, som vi kan kalde en hund, sammen med sult. Og man kan sige, at det, der er særligt her, det er, at hund og sult har jo egentlig per definition ikke rigtig noget med hinanden at gøre. Så hvad er det, der sker ved vores idé om at være sulten, når vi siger, at vi er hundesultne? Jo, det er jo et eller andet med, at sulten ligesom gøres til et eller andet, noget biologisk, noget rovdyrsagtigt nærmest, som gør, at der skal bare noget indenbords. Så man kan godt fornemme, at den her hundesult, den har ikke så meget at gøre med en æstetisk nydelse, eller et eller andet med, hvor fint bliver det kokkereret og sådan noget ting. Nej, det handler simpelthen om, at der er noget biologisk behov, der skal tilfredsstilles. Et andet eksempel, vi kan se på, det er, da Lars Løkke Rasmussen i 2011 sagde, at vi er simpelthen ikke nok til at trække læsset. Derfor står vi ved en skillevej. Vi skal vælge, hvilken vej vi vil gå som danskere, som nation. Og her er faktisk to metaforer. Der er dels en metafor om, at der er et læs, der skal trækkes, og så er det noget med en skillevej, vi står ved. Hvordan kan vi se, at det er metafor? Ja, det kan vi ved, hvis vi spørger os selv sådan helt bogstaveligt talt, hvor er det læs henne? Jeg kan ikke se noget læs. Hvad er det for et læs, du taler om? Og hvad er det for en skillevej, vi står ved? Og der er det jo klart, at Lars Løkke Rasmussen med de her udtryk har et ærinde, kan man sige. Så han vil gerne ligesom fremstille vores situation som en opgave, hvor der er et læs, der skal trækkes, og der skal så at sige nogle kræfter til for at få trukket det her læs. Og så har han også et andet ærinde, det hedder, at han vil gerne fremstille vores situation, som at nu har vi gået en tur, vi har fulgt en vej, og nu står vi ved en skillevej, enten skal vi gå til venstre eller højre. Og det der så at sige, så bliver Lars Løkkes narrativ, det er jo, at den ene side at gå til, det vil være det Socialdemokraterne typisk vil, og den er ikke særlig hensigtsmæssig, og så dermed kommer hans egen vej til at fremstå som den mest hensigtsmæssige, og det er jo det, han også gerne vil med det her. Og der kan man sige, at det han vinder her, det er, at han vinder en slags implicit påstand om, at der er faktisk kun to veje at gå her. En skillevej, der kan man gå enten til venstre eller højre. Men når vi spørger os selv, er det nu også rigtigt, at der kun er to veje at gå, så vil vi hurtigt blive klar over, at svaret er nej. Så det vi skal, når vi skal analysere for metaforer og sammenstillinger, det er for det første selvfølgelig at kigge, er der metaforer på spil? Er der sådan en billedlig tale, hvor man kan sige, sådan i bogstavelig forstand, så er det sådan set ikke rigtigt, hvad der står, men altså, at der så at sige er sådan et slags kreativt arbejde med sproget, så vi kan godt selvfølgelig forstå, hvad der menes med det, og så skal vi prøve at kigge på, hvad er det så, der kobles med de her metaforer? Hvad er det for nogle forskellige fænomener, der bliver sat sammen, når vi vælger at sige, at vi er hundesultne? Ja, det er det her med hund og sult. Og det man selvfølgelig kan starte med at spørge sig selv, det er det nogle overraskende koblinger? Og det vi vinder ved at spørge til det overraskende, det er selvfølgelig at se, jamen er det sådan en kreativ brug af metaforer, hvor man kan sige, at der er nogle nye fænomener, der bringes sammen, som vi ikke typisk ser, eller er det bare det, vi kalder døde metaforer, når vi siger for eksempel, at solen står op, så jamen, det er jo rigtigt nok, at solen står faktisk ikke op, den bevæger sig jo, eller den bevæger sig ikke nær så meget, som jorden gør, eller den bevæger sig i hvert fald på en anden måde, så det er bare et billede på, hvordan solen kommer til syne, som vi normalt plejer at sige, at solen står op. Det er sådan set ikke en metafor, vi overhovedet næsten tænker over, og den er nærmest så død, at vi næsten kan have svært ved at opdage, at det er en metafor. Men lige meget, sådan set om den er død eller levende, han har sagt, så er opgaven sådan set den samme. Man kan bare sige, at opgaven er lidt sværere ved de døde metaforer, fordi her kan være svært at få øje på, at det overhovedet er en metafor. Men det man i hvert fald skal spørge, når man laver diskursanalyse på en metafor, det er, hvilket forhold mellem de eksisterende diskurser etableres eller befæstes. Så når for eksempel Lars Løkke siger det her med, at vi står ved en skillevej, hvad er det så for et forhold, der er befæstes mellem de diskurser om, hvordan vi skal bevæge os i verden, som etableres? Og det har jeg jo nævnt tidligere, nemlig det her med, at der er en dårlig side og en god side, og vi skal gå den gode vej. Hvem kommer svækket ud af sammenstillingen? Det vil jo typisk, hvis det er bevidste metafor i hvert fald, så vil det jo være taleren selv, der kommer styrket og svækket ud. Og hvad er det, vi mister blikket for? Så med den her skillevejsmetafor, hvad mister vi blikket for? Ja, vi mister jo sådan set blikket for dels måske, at de to parter, som fremstilles som meget forskellige, på andre punkter måske ligner hinanden rigtig meget, og så mister vi selvfølgelig også blikket for, at der kan være tusindvis af veje at gå. Så der er sådan set ikke en skillevej, der er bare åbne horisonter, kunne man nærmest sige.
Og så endelig skal man selvfølgelig spørge, synes jeg som analytiker, at den her kobling er dækkende for situationen? Er det den mest påtrængende metafor? Eller hvad vil det ske, hvis vi prøver at sætte nogle andre ord på den her situation? Hvordan vil vi så kunne få et nyt blik på den situation, vi er i? Så det er det, der så at sige er ærendet for metaforanalyse. Det er at prøve for det første selvfølgelig at blive bevidste om, at de er der. For det andet at prøve at se, hvordan der kobles nogle fænomener, som normalt ikke kobles. Og for det tredje at prøve at se, hvad får vi blik for, og hvad mister vi blikket for ved hjælp af de her metaforer. Så vi kan som diskursanalytikere overveje, kunne vi gå en anden vej med de her diskurser.